Nu er det 3,5 dage siden jeg sidste gang orienterede om situationen i overenskomstforhandlingerne. På det tidspunkt der gav jeg udtryk for, at jeg håbede, at vi snart ville være i mål, at vi kunne se en løsning, fordi tiden den gik. Den er gået, og vi er faktisk ikke kommet nærmere en løsning. Og det er ved at være alvorligt. Vi ser stadigvæk og forhandler på statens område. Det har vi nu gjort i 7 dage. 7 dages afsluttende forhandlinger. Det er sådan noget, vi plejer at bruge allerhøjst 48 timer til. Og jeg kan bare konstatere her efter 7 dage, at der er stadigvæk rigtig mange uafklarede spørgsmål. Det, der er helt i fokus lige nu, det er, at vi skal have en ordentlig ramme, altså økonomi, i de her forhandlinger. Vi skal som offentlige ansatte, hvad enten vi er ansat under en statslig overenskomst, en kommunal eller en regional overenskomst, så skal vi den her gang kunne se, at vores realløn bliver forbedret. Vi har lavet kriseforlig. Jeg har skulle forklare jer i 2011, i 2013 og i 2015, at vi har indgået nogle forlig med en smal økonomisk ramme, fordi Danmark var i krise. Det er Danmark ikke mere. Der er vækst i det danske samfund. Der er kommet fornuftige lønstigninger på det private arbejdsmarked. Det skal vi også kunne se i den offentlige sektor. Det er en af de hovedknaster, vi har lige nu. Vi kan ikke møde op med endnu et krise, fordi at skulle forklare jer, at I skal stemme jer til det. Så har vi hovedknasten omkring frokostpausen. Det signal, der er kommet om, at frokostpausen er noget, den enkelte arbejdsgiver bare kan fjerne, det skal vi have løst ved den her overenskomst. Det står vi sammen om, og det er en kæmpe hovedknast. Og så er det dejligt stadigvæk at opleve, at de andre organisationer siger, at lærerne skal have en arbejdstidsaftale. Det er uholdbart, at lærerne stadigvæk har så vigtig en del af deres arbejdsforhold, som arbejdstidsreglerne reguleret af en lov og ikke gennem en overenskomst. Det er store udfordringer. Vi er ved at nå den 28. februar. Det er nu, der skal til at ske noget. Når vi er færdige i staten, så skal vi altså over i kommunerne og have lavet en seriøs og god forhandling. Så skal vi over i regionerne og have lavet en seriøs og god forhandling. Det begynder at blive svært at se, at vi kan nå det hele, men det er klart, nu har vi forhandlet i 7 dage i statens område, og vi er også parat fra organisationernes side selvfølgelig til at bruge weekend og nat i de kommende dage. Jeg håber snart, at jeg kan give jer lidt mere positivt nyt, men lige nu der ser det ærligt talt noget svært ud.